som har det modsatte problem. Høje tændinger, det er mange mænds frygt. Man kan i dag med teknologi faktisk redde hårgrænsen og måske også den skrantende selvtillid med en hårtransplantation. For 2 uger siden, der stod den engelske fodboldspiller Wayne Rooney frem, og så viste han det nye hår frem også. Og her er så endnu en modig sjæl, nemlig dig, Jakob. Velkommen. Og velkommen også til dig, Peter. Du er klinikchef på Poseidon-klinikken, og det er der, hvor Peter han har fået flyttet rundt på sit hår. Fordi nu har jeg sagt en hel masse om, at du har fået mere hår og nyt hår, men det passer jo faktisk ikke. Nej. Fordi hvad er det egentlig, man gør, når man får en hårtransplantation? Ja, man tager faktisk de her hår, som sidder her i nakken, som man kalder for donorområdet. Og det er hår, som er helt anderledes i forhold til de hår, vi har i panden. Ja. For dem taber vi med årene, men dem her om bagved, dem taber man ikke. Vi skal lige se et billede, hvordan du så ud, inden du ligesom lagde dig under synålen. Hvad var problemet der, synes du? Det var de der forfærdelige høje tændinger. Ja. Og det kommer jo ret tydeligt frem, når man er i vandet. Og det var faktisk på den tur, jeg tog beslutningen. Ja, nu skulle det være. Ja, jeg var rigtig træt af de der høje tændinger. Men du arbejder jo også som model. Ja. Havde det noget med det at gøre, at du fik færre jobs, hvis tændingerne blev for høje? Nej, altså jeg er jo 46 år gammel, ikke? Så man accepterer jo, at man kommer til at se lidt ældre ud. Det var primært for mig selv, og det der spejlbillede, jeg så hver morgen, når jeg kom ud af bruseren. Altså, men hvorfor kunne du ikke bare... Nu ved jeg godt, når håret er vådt, så kan man ikke så meget, men det meste af tiden er man jo ikke våd i håret. Altså, nej. Kunne du ikke bare have taget en hat på eller arrangeret det lidt kægt? Eller... men det gjorde jeg sådan set også. Altså, jeg kæmpede jo hver dag med at få det der hår ned og dække de der høje tændinger. Så man kan sige, at man ville umiddelbart ikke kunne se den store forskel, men det er bare blevet meget nemmere for mig selv. Og hvad med din selvtillid? Altså, eller følelsen, når du kigger dig selv ind i spejlet? Hvordan har den ændret sig? Jamen, i stedet for at se sig selv i spejlet og ærge sig over, at tingene ser ud, som de gør, så bliver jeg glad og tilfreds og starter dagen på en helt anden måde. Og det har kostet dig 35.000? Ja. Og du fik det lavet i januar. Og er du bare totalt tilfreds og tænker, at det var simpelthen så godt givet ud? Ja, det er de bedste penge, jeg har investeret. Og taget betragtning af, at det egentlig ikke er 100% udvokset endnu. Og jeg er faktisk rigtig tilfreds med det resultat, som det ser ud i dag. Ja, så der kommer mere endnu? Der kommer endnu mere endnu, ja. Fordi det tager 9-12 måneder, før det ligesom er helt ude. Peter, det er jo på din klinik, at Jakob han har lagt de 35.000 og fået sat de 1.500 hovedhår i. Hvad er det for nogle... Der kommer jo flere og flere mænd, der gerne vil have lavet deres hår. Hvad er det for nogle historier, du hører, eller begrundelser, du får for det? Jamen alle sammen, som kommer ind på klinikken, skal jo først og fremmest være over 18 år. De er jo helt unge mennesker. Der er ikke alle, men typisk møder de op med deres forældre. Så har jeg den modne mand på min egen alder, der møder op med deres koner, hvor det bliver en fælles beslutning. Og så er der de rigtig voksne... Ja, fordi konerne simpelthen synes, du er altså blevet for skaldet? Ja, det kan være en beslutning, som skal tages i fællesskab, hvis man skal investere det her i det. Og det er jo måske en lidt egoistisk beslutning, hvis det er et ægteskab, at manden nu lige pludselig gerne vil have sit hår tilbage på hovedet. Og så møder de, som jeg kalder dem, de helt voksne mænd, som bare møder op og siger, at de vil have det, for de kan lade sig gøre. Okay. Så det er et mix. Altså, vi har nogle billeder herover, så hvis du lige vil prøve at fortælle, hvad er det præcis, der sker, når man transplanterer hår? Jamen, det man gør, det er, at vores læge, hun sidder enkeltvis og tager hver hårsæk ud, og her har hun en stril opbevaret og sørger for at fordele dem i de puljer, de hører hjemme. Der kan være flere hår end hårsæk. Og for at sætte dem, så det får et naturligt resultat, så er man nødt til at kende fordelingen af, hvor mange hår der er i hver hårsæk. Og når det er sket, så sætter man dem ind, en ad gangen, lægger det forsigtigt ind i huden og sætter dem i den rigtige vinkel og den rigtige vokseretning, så at det ser naturligt ud. Og jeg ved, at det tog... Hvor mange timer tog det med dig? Det tog 2 til 3 timer at tage hårene ud, og igen 2 til 3 timer at sætte dem i igen. Så det var en... Så det er klaret på én gang? Ja. Det var ind og ud af døren samme dag. Og er du så fuldstændig i, koma, havde han sagt? Altså, hvor bedøvet er man undervejs? En lokal bedøvelse, fuldstændig som når man er hos tandlægen. Og hvor ondt gør det? Altså, bagefter tænker jeg, når bedøvelsen er forsvundet. Det strammer en lille bitte smule. Altså, i behandlingsområdet kunne jeg ikke mærke noget. I donorområdet, hvor man har taget hårene ud, der strammer det en lille smule, som hvis et lille sår eller noget af den stil. Kan man så klippe håret? Altså, jeg tænker, hvis jeg havde fået sat 1.500 nye hår i, og det havde kostet mig 35.000, altså, så ville jeg jo synge godnatsang for dem hver aften, og bare det regnede, så ville jeg gå med en meget stor sydvest. Hvor meget skal man passe på sine nye hår?
Man skal ikke... man skal passe på, man skal være lidt varsom en uge 14 dage efter netop ikke at bruge føntør og alt muligt andet forskelligt. Så fløjter de rundt på væggene. Nej, det sidder faktisk fast, når man går ud af døren. Men det er bare vigtigt, at man ikke fremprovokerer en form for en effekt, hvor at, man risikerer at tabe nogle af dem igen. Det er klart, fordi når du så selv siger, at man har næsten navngivet dem alle sammen. Ja. Men de bliver der. Og de vokser? De vokser kan man blive fuldstændig samme cyklus, som de har, og som de havde. Præcis, ja. Okay, så der er ingen risiko overhovedet. Du går ikke og tænker på, at du går med en guldgruppe på... Det gjorde jeg den første uge. Det var sådan, passede man på dem, men nu sidder de jo fuldstændig fast, som om de altid har siddet der. Tusind tak, fordi I kom. Og fortsat held og lykke. Tak. Velkommen.